Hej alle sammen, og i den her video, der vil jeg lige tage over for Robin. Hej. Fordi hun spiller GTA 5 på en PlayStation 4. Og du må ikke vise dem på. For du kan ikke vise dem på. Så ja, hun har politi efter sig. Og så vil jeg sige, jeg er single. Ej. Så hun står og skyder ud i luften. Jeg skyder ikke mere. Fuck, jeg er dårlig. Se hvor meget slik vi har købt. Eller jeg har købt. Det der, det er ikke slik. Ja, det var... Nej, politiet er der. Nej. Robin, skal man sige, når man dør, så skal man skifte. Ja. Så næste gang er det din. Ja. Jeg dør ikke. Så, men vi ses. Nu skal du.